Supermotherfucking squad er tilbage med det ægte hip-hop. Tror du jeg er typen der er stakt og flad? Du slagter glad med et saxeblad. Hvis det var mere en rap på plade, jo det har mig slået. Der ramte din NPC så hårdt din taktoskade. Det er ikke nemt når karrieren faldt mig som Sonja fra Saxogade. Så du må støtte dig til en papfacade. Du flygter straks fra slaget, så løb hjem og gør din papa glad. Og tag din faggot ass rapper makker med, for jeg lægger min egen taxa fed. Der er din klik bakker ned. Jeg ved ikke hvem I tror I snakker med, for dit crew er så fuld af pisse. Både tag Steinbakker med. Du er som en snotklat der bliver hakket ned. Jeg foreslår din stil bliver glemt væk og pakket ned. Du pisser mig af så jeg må nakken fed. Du er knap så fed, folk vil hellere høre min rap i sted. Det er ikke for sjov at ingen klapper med. Du er færdig, du har sat til tabt og ved. Kunne ikke leve op til hip-hop, så du blev dræbt på stedet. Det er stadig det ægte hip-hop shit. Det er ikke stykker, der var ingen der fikser det. Du finder det ikke på tilbud i din biks for en slik. Det er simpelt, men stadig sand nok i sin simplicitet. Det er stadig det ægte hip-hop shit. Det er ikke stykker, der var ingen der fikser det. Du finder det ikke på tilbud i din biks for en slik. Det er simpelt, men stadig sand nok i sin simplicitet. Ayo, jeg er ikke nogen speciel form for intellektuel kanon af talenter, der overskygger hver en enkelt person. Magter bare at skabe en form for flydende fusion. Det er ikke min profession, sådan skal det bare lyde for nogen. Det er ikke et job med fed hyre og folkepension. Og jeg ser ikke på mig selv som et fucking ikon. Jeg vil bare bidrage til hiphop med min kreation. Det er bare en hobby for mig, jeg gør sgu ikke det her pis for nogen. Det er stadig så fucking real, det overhovedet kan blive. Men jeg tvivler på jeres troværdighed, for det lort de nogle gange kan skrive. Det handler ikke kun om penge og bling og materialistiske ting. Hvor gangster du er, og hvor mange stoffer der switcher din brain. Jeg er ikke typen der på grund af progression bliver utilfreds med nogen. Hvis det forandrer, men stadig bliver gjort med samme præstation. Album 2 skal ikke bare være en ekstra klon. Det er ikke fordi den første ikke stadig findes som dokumentation. Lyttere der ikke kan styre sig, sviner der tør. Det er sgu nok fordi du ikke fornyer dig, eller fornyer dig for meget. Nu ikke begynder at græde, bare lad være at vende ryggen til den kultur vi nu engang har arvet. Og skulle jeg selv skyde op til pop, så giv en fuck. Hvis ægte hiphop bliver pop det mindste godt, hvem ved. Man ved jo aldrig hvad der kan ske, så indtil videre holder jeg mig til undergrund ligesom ZB. Det er stadig det ægte hip-hop shit. Det er ikke stykker, der var ingen der fikser det. Du finder det ikke på tilbud i din biks for en slik. Det er simpelt, men stadig sand nok i sin simplicitet. Det er stadig det ægte hip-hop shit. Det er ikke stykker, der var ingen der fikser det. Du finder det ikke på tilbud i din biks for en slik. Det er simpelt, men stadig sand nok i sin simplicitet. Det er stadig